Er vi klar? Ja! Ja, nu er det jo et år siden, at det skete. Hvad gjorde du, da du så båden på radaren? Jeg gik jo i panik. Først så troede jeg jo, at det bare var normalt fiskere. Ja. Så de kom jo tættere på, og jeg kunne høre, at det ikke bare var en normal speedbåd. Hvad gjorde du, da du indså, at det var pirater? Jamen altså, jeg gik jo ud for at kigge, og så tog jeg vandkanonerne og prøvede at skyde efter dem. Prøvede at få deres båd ned og få den til at synke. Men ja, det hjalp jo ikke noget. Det gik ikke. Hvad skete der med din besætning på skibet? Altså, faktisk, jeg så ikke så meget til dem. Det eneste jeg hørte, det var, at et plask, jeg tror de blev bundet på hænder, fik tape for munden, og så blev skubbet i. Okay. Hvordan behandlede de dig? De behandlede mig som lort. Jeg kan ikke forstå, at nogle mennesker, de kan gøre hvad sådan for det. Yes. De vil jo gøre alt, altså de var jo ligeglade. Hvordan var tiden dernede? Altså tiden var jo hård. Der var jo ingenting at lave jo. Vi lavede ingenting. Ja, altså, hvad lavede du nede i kælderen? Altså, jeg kunne forestille mig det bare, ja, som du også sagde, der er ikke meget at lave. Jeg lå jo på, jeg ved ikke hvad jeg lå på, sten, tror jeg. Altså, jeg sad jo og kædede mig ihjel, som man kan sige. Ja. Hvordan slap du fri? Det var min familie, der betalte for det. De har brugt alle deres penge på at få mig fri. Super. Jeg har ikke flere spørgsmål til dig. Ja, nu er du en pårørende svar, og jeg har nogle spørgsmål, jeg gerne stiller. Hvordan har det påvirket jeres hverdag, at han kom hjem? Det er klart, selvfølgelig er man glad. Når man hører alt det, som ens søn har været igennem, så er det jo sådan lidt, kan man jo ikke andet end at føle med ham. Men, altså, vi er selvfølgelig glade for, at han er tilbage. Det kræver også en del arbejde, så ja. Hvad må de gøre for at få fri? Jeg er selvfølgelig nødt til at sælge alt det kræfter. Jo, de vil sælge min kommende forældre. Det kræftede med forældre. Det var så fucking emotional, ikke? Men det er der stille, så det kræfter, vi er glade for at det tilbage, men stadigvæk. Ja.